Find the hole. Okay, det er lige så folk tænker. Nu brænder der bare tøj af. Åh, fuck! Fuck, det ser de godt ud. Kom lidt tættere på, så kan jeg se. Fy for satan. Åh, fuck! Det er godt vej. Og det varmer faktisk. Vi har lejrebål her, så bare tal happy. Han kommer og gnister. Hvad hvis den falder ned? Ja. Brænder vi bare hul i græsplænen. Det gør den snart. Det er ikke mere tøj. Åh, hallo. Det er dejligt varmt, det her. Hvor dum er den? Åh, den smelter sgu da, den der. Ej, hvor fint. Prøv jo, bare vi skal ikke noget vand. Okay. Den smelter sgu da sangen. Og plastik. Okay. Ja, ude på jernstangen. Du skal nok ikke gøre det mere, vel, Christian? Kun lige hernede. Jeg står ved luften. Og hvis du står lidt med rum med ild i håret, så... Du har fået en besked, Christian. Hvad er det? Ja, det kunne jeg mærke.